snakker jeg dansk. Og ja, jeg synes godt nok, at dagene går hurtigt. Jeg ville virkelig ønske, der var 25 timer i døgnet, hvis jeg kunne vælge. Jeg vil ønske, eller det vil jeg rigtig gerne. Jeg vil rigtig gerne arbejde mere, så jeg kan tjene flere penge. Og jeg mangler ikke noget i øjeblikket, men der er bare meget at få penge til sjov og spas. Så jeg vil rigtig gerne arbejde 3 gange om ugen, måske endda 4 i stedet for 2. Og spare 1 gang mere, bare 4 gange mere om måneden virkelig kunne ændre nogle ting for mig, sådan så jeg ikke behøver støtte fra mine forældre. Og det er bare generelt svært for studerende at klare sig udelukkende på SU. Det er næsten, altså selvfølgelig er man jo privilegeret, og man bor i et samfund, hvor man kan få penge for at uddanne sig. Det er jo fedt. Men samtidig så er det heller ikke nok. Og jeg har en rimelig pæn lejlighed og så videre, så jeg er bare taknemmelig for overhovedet at have den lejlighed, jeg har. Det har jeg været super heldig med. Og har mine katte. Dem er jeg super glad for. De koster også penge. Så vil man jo gerne lige feste en gang imellem. Købe en gave til sin kæreste. Gøre et eller andet. Hvor det kan være rimelig svært, synes jeg. At få de penge, man har til at slå til. Så jeg ved ikke, om der er andre, der har det sådan. Eller jeg ved, at der er mange andre, der har det sådan. Af de studerende, jeg snakker sammen med. Så. Men ellers så i dag, der var jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare virkelig været touchy her de sidste par dage. Haft meget lidt til at blive vred, til at blive irriteret over ingenting. Det har skræmt mig lidt. Det er som om, at fortiden indhenter mig, og ja, det føles vel lidt sådan depressionsagtigt. Og jeg var super træt, og ja, lige pt. Har jeg i hvert fald kæmper lidt med de negative tanker. Og ja, også meget med, fordi jeg jo er vegetar, så jeg var meget svært lige pt. Med at abstrahere fra folk, der spiser kød. Og jeg har ikke lyst til at være ekstremist på noget punkt. Det er bare irriterende, at så folk ikke kan se, at de er hensynsløse. Eller jeg ved ikke, om man kan kalde det hensynsløst, men jeg kan bare ikke forstå, hvorfor at det er en nødvendighed. Altså, hvorfor skal man slå ihjel, når man ikke behøver det? Hvorfor vores kødindustri er så korrupt, som den er? Og folk, der går på McDonald's og ikke aner, hvor dårligt den kylling har haft det, som de spiser i deres burger. Det er virkelig forfærdeligt. Men igen, jeg har også været en af dem på et tidspunkt. Men jeg vil hellere sige sådan, at bedre sent end aldrig. Så her er det mindste ikke støtter det mere, men har valgt en sundere livsstil. Og det er jo mit eget valg, og jeg skal ikke prakke mine spisevaner på andre mennesker. Jeg bliver bare ked af det. Så her til aften havde jeg bare brug for at stortude, virkelig. Jeg har bare brug for at sidde og hulke ned i mine hænder
i flere minutter. Der er sådan nogle ting, jeg gerne vil, og jeg synes bare, at tiden er for kort. Så. Men jeg... det er Lukas. Så, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg ellers skal snakke om. Men ja, her i weekenden skal jeg over til min kæreste, eller på torsdag skal jeg over til, så det bliver rigtig dejligt. Så ja, der håber jeg på for at kunne falde lidt til ro i mit hoved. Jeg synes bare, jeg har mange sådan ting, jeg får mange ting inde i mit hoved lige nu til at kunne overskue dem. Og ja, jeg håber på, at det kan hjælpe mig lidt at komme over til ham. Sorry, that's my phone. I'll continue. Jeg håber virkelig på, at det kan hjælpe lidt på mit humør at komme over til ham, og så vi kan bare snakke lidt og ja, bare være sammen. Og om hvad er det, fredagen, så skal vi hen til noget fest hos en af hans venner, som har været aftalt i lang tid nu. Så der skal vi hen og feste lidt og ja, få en lille gaveret. Jeg trænger virkelig til at, ikke til at drikke som sådan, men sådan til at slappe ordentligt af. Altså virkelig bare lade mig selv give los. Bare have lov til at skabe mig bare en lille smule. Jeg synes bare, at mit liv lige pt. Er meget stringent. Det er meget pakket ind i ting, jeg skal, og budgetter, regnskaber. Ting, som ikke går op i en højere enhed. Altså, der er hele tiden små problemer. Der er hele tiden noget, jeg skal forholde mig til, og jeg synes bare, jeg har sådan lidt, hvis det skal få til sådan her resten af mit liv, så har jeg sådan lidt, så gider jeg ikke leve i 80 år, altså, det gider jeg fandme ikke. Så må Gud gerne hente mig lidt før tid, hvis det skal fortsætte, hvis livet er så udmattende, som det er nu, så gider jeg ikke mere. Eller ikke gider mere, men altså, jeg kan godt føle meget, men bare lyst til at lægge sådan noget, og så bare glemme alt. Og man ikke gider noget som helst, men bare lægge sådan noget og slukke helt af. Og ja, men verden kører videre. Det er en ustoppelig maskine, og man kan ikke gøre andet end at ride med på bølgen.